Skal jeg filme lidt det hele? Bare farve og galop. Okay. Ja. Ja. Men de har det 3 heste nu. Det er også lidt. Linette? Ja, men det er der. Ja, men det er som selvplads derude også. Altså 400, så det er en lille smule billigere, ikke? Men det er jo ikke mange, der er 3 heste, det ved jeg godt. Ja. Men det er de der buer. Nej, det er det noget med familie og sådan noget. Ja, ja. Men nu var det til ham jo også hovedet. Det var flot. Ja, det var bare nemlig, han varmede op i galop, før jeg overhovedet kunne tage en mikro. Det er fint. Det er fint. Okay, wow. Er det rigtig galop? Ja, ja. Det var flot. That was cruel. Klap ham. Hold da op. Det var godt. Jeg Jeg er nødt til, hvis jeg kan mærke, at han er ved at stoppe, så skal jeg stoppe ham, fordi... Bro, can you come over here now? Wow. Come. Helvede. I'm coming, Canadian. La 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 la. Så bare lave en... no, yeah. That was what I meant. Det var fordi, jeg var i tvivl om, man stadig kunne kalde det, for jeg var lidt... Gør hun det med B, eller E, mener jeg. Jeg var... Ja.
Ja, okay. Rigtigt. Og det kan jo godt tage over en lille dag. Så er det nedsendt. Ej. Jeg fik det der på video. Det var flot. Prøv at overveje western. Ja. Kom så. Nå, okay. Du kan tage dit trav bagefter. Han trådte vitterligt på den der. Okay. Styr. Ej. Nej, no way. Ej, bed han dig? Stop. Brady. Nej, han er totalt glat. Har du proppet manen tævet på ham, eller hvad? Nej. Okay. Det tjener på sådan noget. Er han god at ride uden størrelse på? Det er smart. Han er fucking god. Han er bare sådan... Skal jeg prøve at tage det der 2 gange nogle gange i Danmark? Ja, okay. Så try now. Han smider dig ikke af. Han kunne ikke finde på at smide dig af. Det er fordi han ikke gider. Han siger, jeg er færdig. Just chillin'. Nej, måden har på sådan. Det der er sådan. Okay, du kan godt. Godt. Oj. Okay. Ja. Lige nu sidder du vildt godt. Du sidder sådan. Han er glad nu. Ui, jeg skal ikke gå derned. Okay, jeg var sådan lidt. I didn't set it. Oh my god. Baby, what is it? Let me see your name. Ej. Er der telefon igen? Ja. Ja, er det okay, du skal der i de sidste sådan 3 minutter? Ja. Wait. It's too smart. Kan du vide af det? Liam, han er sådan, jeg vil gerne have noget. Du får noget, når du er færdig. No, we like no, smart. Det er smart. Så jeg har til dig smart. Smart? Kom her. Skal vi give dig råbrød? Ej. Okay. Kom, kys mig. Han er sådan lidt, yay. Okay, rolig, makker. We are picking it up. Come here. Look at this.
Han smager mere. Han smager. Okay, don't look at him like that. Okay. Smarty. Don't look at me. I know you're just trying to take a food at me, but you can't do that. And that's time for you too. Not kidding, okay, relax. You're just going like. Just having fun. Just having fun with the roses Kom lige med herind. Just having fun with Liam and her. Det er ikke lørdag, jo det er. Er smart på folk lige nu. Nej, det er ikke godt. Oh my god. Martin. Nå, hvad? Kom, vi skal lige have et. Just having fun with the roses.